De er miljøministeren her afsagt. Fordi de skulle ikke skyde, men de skulle bedøve dem. Fordi det er en mor med 2 små... Ja, der var 2 små unger. Ja, så de kunne se fjernsynet, og så fik der sket. Så er de kommet til at overbedøve dem. Og så er der nogen, der påstår, at det er oppe i Trentineområdet, hvor de havde sagt, at de var virkelig en små miljøer her. Det var nok sådan en små bjørner. Ja, det er jo det, der er jo så et problem, for det er jo sådan små unger der fra i foråret. Og det var fordi, at der var en, der var oppe for at lede efter svampe. Så havde hun jo skulle få svampe de små unger. Så det var små, og så lægte der hun herren, hvor hun var med ungerne, for at få sådan en pakket vand der. Så var hun straffet, hun til igen, og fik nogle drister på ryggen. Og så blev hun sådan, nu er det så meget, hun kan. Good lunch? Good, yes. Oh, fuck. You want me to try? What? Yes. Okay. I almost had no wine. No. Very strong away. C'è un po' di odore di vino, mi pare. No, che è una massa, devo conciare un attimino un po' di pazienza. Sì, l'odore del vino che mi è bevuto, sono tutti allegri. Adesso ho capito il C'è qualche volontario che vuole fare la discesa. Ci siamo? Han spørger, om der er nogen, der vil gå foran og bremse, hvis vi får for meget fart. No, ci fidano di te, restano qua. Sì. Nej, det er ikke nogen salgsæg med, han kan smide ud. Flavio, come ci guidare? Ho chiesto se qualcuno voleva andare avanti per frenarti. Hanno detto di no, ci hanno messo a ridere, si fidano. Bare når han ikke taler i telefon, mens vi kører, så bliver jeg også sur. Vabbè, ascolta, però sto partendo adesso, scusate, facciamo dopo, dai. Ok, ciao, ciao. Museo ornitologico. Che è un buffo. Poi certe curve, dipende come le prendi, che andando in su sono impossibili, andando in giù... Sì, forse, ma adesso anche perché la prima volta magari, dopo sapendo un po' che quello stretto, là anche un po' prima. Guarda che verde che c'è anche qua, quest'anno veramente è un paesaggio, no, di essere in Irlanda. No. Bella. Posso bruciarla? Dai, guarda che voglio copyright sulle battute.
For Andreas siger, at nu skal I nyde alt det grønne. Så grønt har vi aldrig haft det. Han tror, han er i Irland. Hvor det regner så meget. Stavi anche una macchina mia, ha detto qualcuno. Questa è brutta. Sì, quella è una. Questo è peggio andare giù. Questa qua. Sì, perché c'è qua la Rai che non ti lascia. Hvor vi andre, vi har gået det bare med gratis, og der er ikke gratis. Si è tagliata il nome anche quello dove abbiamo messo proprio. No, questa è andata. Grazie signora. Jeg tror, hun har kørt op og ned flere gange. Nu kender han turen. Ja, men det var med en mindre Det var en mindre bus. Jeg har været før med min bus. Det er rigtigt nok. Også lavere. Abbiamo raccolto un po' di carne. Sia come il comune di Pastrengo qua, se vengono a tagliare un po' di piante. Sì, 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 aspetti, aspetti. Aspetti, spera. Ja, det er så løvesvinget det her. Ja, der var sådan et par cementstolper til højre, så der var ingen fare på færre. De er der stadigvæk. Bellissimo il castello questo da qua. Sì, ma abbiamo Il campanile di 9. Quelli fanno 3 giorni adesso gara per gli scacchi. Mio sogno è venire una volta a vederla, ma chi è che quando finisce stasera ha la voglia di venire ancora qua? L'escursione Domani serale. devi andare a Milano, è vero? Allora? Giornata anche domani, bella tosta. Proprio terribile. Sì, questo è proprio sì, sì. Ja, her er der både et akacietræ og så lidt cementstolper hernede, så vi klarer det nok. Der er mange akacietræer her. Vi har lige ved 200 akaciearter her, som strækker sig. Dem her til højre med sådan lidt lyserøde småblade, der hænger sammen sådan. Min mosen er jo også en akacie. Det er den første, der blomstrer som foråret der, allerede i marts. Altid. Hopsi! Ja, c'è lo specchio per fortuna. Ja, der var altså et spejl der. Hvis han havde kigget det ham den almindelige bil, så havde han set, at vi var på vej. Det er lige derovre til venstre. Ja. Kør du bare deroppe ad vejen, det er helt fint. Han skulle nok op, fordi der hvor vi så sad inde i den anden sag, det var så der hvor kommunestyrelsen fra det der skal foregå i aften, de skulle sidde og spise godt og diskutere om de sidste strategiske punkter.